Den øvelse, vi skal lave, den hedder hovedet efter halen. Vi skal bruge fire slanger, man har ved hinanden på skuldrene. Undtagen selvfølgelig den forreste. Kan ikke holde ved nogen på skuldrene. Så gælder det for hovedet om at nå om og bide halen. Altså lige røre, tække halen. Og så skifter man plads, så det er en ny en, der bliver hovedet på slangen.